A ship there is, and she sails the sea. She's loaded deep as deep can be, but not so deep as my life. I know not if I sink or swim. Var det den, kommer på to steder? Ja, jeg kan godt se det, men det kommer på to, ja. Okay. I sing or swim, I sing or swim, Ja. I swim. Ja. Godt, dog. Øhm, I sink. Tak, sink. Jeg får Bare en sink. Ja. Hvis du træder lidt tilbage allerede i takt 33, må du gå til at have overstemmen der. Så... But not so deep. Det er jo altså et sted, hvor man ikke har lyst til at give sig selv. Men det må man jo gøre på en inderlig måde i stedet for. Du kan godt se det altså der. But not so deep as the Så trækker vi mere tilbage der, for at man får melodien frem i andre steder. Så I må godt på skift her har I melodien, så Julius, du fra takt 33, 34, As the Lord I am in, der må du godt lige være ekstra, der har melodien, og Martha fra takt 34, altså I know not, der har I skiftet melodien. Kasper har en blyant derovre, tror jeg. Jo, vist, jo. Nej, okay. Nå. Så kan du tage det. Så There you go. får du også en lidt mere maskulin. Det er jo ikke sikkert nu. Jeg kan være i tvivl om starttoner, men I starter alle tre her på, altså, på meloditonen. Så Anders siger, As deep can be, but not so deep, but not so deep, deep. men starttonen er altså A'et, som er meloditonen. Lad os bare tage lige på det her. But not. 1, 2. But not so deep as my life. I know not if I sink or swim. Nej, det var... Op. Det er bare lige mere rytmisk også. I sing. Okay. Ja. Okay, det var meget fint. Lad os tage vores fra Herrested igen. Og hvis alt går fint, så går vi lige videre. A ship, a ship, a ship. 1, 2. A ship there is, and she sails the sea. She's loaded deep as deep can be. But not so deep as my life. I know not if I sink or swim. I sing. I swim. Oh, love is fine, some love is fine, and love's a true, but when it's fine, it groweth cold, and there's no way I'm wanting you. Sidste vers. Det var lidt fedt. Ja, den kunne godt holde lidt længere, Kasper. Udtoningen der til sidst. Det var bare... Hvad stod der der? Der var det, det. Hvad så? Så må jeg stoppe nu. Nej, det var... Ja, lad os prøve at tage også 3 understemmer her til at starte med sidste vers. I sing. Ja. De siger... I sing. Okay. Ja. Jeg spiller lige den sidste linje hos pigerne. 2, 3... I sing. I
lige før. Det var bare lige det, jeg tror, det er et eller andet, når pigerne kommer på, så er det noget problem. Det er træk 41. Jeg havde det ikke nu, men jeg havde det før. Nej, okay. Trinvis op. Ja. Ja. Jeg tænker på, jo, når vi synger så også, altså, det ligger lidt i vokalerne, lidt mezzo, når man skal sige når vi synger det, så er det lidt mere fremme, og nu så er det mest tilbage, skal jeg sige. Det er sådan et system hele vejen også, kan man sige. Jeg skal have det igen. Hvilken af de der to er uge, og hvilken er uge? Det står der en uge. Ja, men det var helt Tænk på mundåbningen, og så... 2 ord er uge, og 1 ord er uge. Jeg bare lige laver lige en dansk oversættelse her på forsiden, ikke? Det var i orden. Godt. Det er så ud til at forstå det der. Det samme. Jeg skal tage den en gang til, også 3 understøtter. Bare til de rigtige. 3, 1. I swim. Okay, lad os lige sådan en gang til. Jeg tror måske også, jeg tager forkert. Kasper først. 3, 1. I swim. Det er lige at få siden, hvad jeg fortalte der. Nej, jeg ved ikke, hvad der er. Jeg tror, du kom lidt foran. Det var det der helt lige pludselig, så kan jeg ikke ramme det. Du lægger også på det der. Ja. Okay, en gang til.